God tur. Jo tak. Wow. Fuck, et blørhul. Det er ikke rigtig nogen vej udenom der. Værsgo. Tak. Yes. Er du klar? Ja, det er i hvert fald. Oi. Kom bagfra, Mona. Du kører bare. Yes.
Oh ja, så kom lige bagfra. Ui. Og så er den slut. Holy shit. Det gik bare bedre end træning, det der, synes jeg. Det var meget. Ja, så klart, så du kan blive. Jo, tak. Kom lige bagfra.
ryg. Jeg må lige sætte tegnet af træls, som jeg husker den. Jo tak. Oj. Det er blødt, mand. Tight swing. Nej. Det var god.